Så siger, har de bygget en masse ud deroppe så? Nej, det er bare... I de samme bygninger? Jeg tror, jeg ved ikke, om de river de gamle ned og bygger nye til, eller hvad de gør, men så ud som samme steder. Hvor mange tilhører havde du? En grav 20 måske. Ikke for stort, Christian, så får du en kold mave. Nu kommer det helt ned, og så er det så koldt ned i maven. Kan du ikke spise den der? Hvad er der galt med den? Kan du ikke lide den? Hvad skal vi have på? Hvad skal vi have på? Kan du ikke lide den der? Hvad skal vi putte på her så? Nej, det har jeg forstået, men hvem skal have den her? No butter. Vil du have smør på? No. Vil du have sovs på? No. Vil du have vand på? No. Vil du have juice på? No. Vil du have salat på? No. Pølse på? No. Frikadelle på? No. Hvad vil du så? That one part. Den her part. Er det sådan? Værsgo. Du vil ikke have skindet? Er det det, du siger? Du kan da bare på. Gross. Bøvs. Du har en lille krukke. Ja. Ja. Der er lidt mere. Vi tager lige et stykke af det her. Nå, så du kunne måske godt tænke dig at være ved Aarhus med det udstyr, de har, to? Ja.